Geardiff-videoen, den har vi set før, men den nye diff her, det B6-diffet, kommer faktisk med alle delene i. I kan se her, det er faktisk hele gearkastposen, der skal have fat i. Det gør ikke noget. Men man kan lige lægge delene ud, og så nu endelig for at tømme skruerne helt. Eller poserne for skruer. Og her bliver det altså spændende, fordi de, der har haft en B5 og set videoen, kan måske huske, at vi byggede geardiffet på en anden måde, end det, der står i instruktionsbogen. Og det er fuldstændig korrekt. Det kan man stadigvæk gøre. Man skulle ud og købe en masse ekstra skiver, eller ikke ekstra skiver, man skulle købe et ekstra skivesæt. Eller hvis nogen af jer kan huske det, så bruger jeg faktisk ikke pakningen. Jeg bruger flydende pakning. Køb det til Hansen. Alle slags flydende pakning vil kunne bruges, vil jeg næsten vurdere. Men vi kan lige lægge det ud her. Og de skiver, som vi i gamle dage, eller for få måneder siden, købte ved siden af, det er faktisk de her, som kom fra en B44,3. Man kan se den her. De er med i kittet nu til B6'eren, og det er jo en fornøjelse. Og ligesom på B5'eren, så bygger jeg den altså, i stedet for at bruge de 4 små bevel gears her, så bruger jeg faktisk kun 2. Det gør vi, hvorfor gør vi det? Det er der faktisk rigtig mange fabrikskører, der gør. Det er simpelthen for, at der er mere volumen, der er mere plads. Når du fjerner 2 gear, så er der mere plads til olie ned i, og det betyder også, at ændringer i olie har større effekt. Plus, at det føles som om, at diffet det går lidt lettere. Så skal vi lige have styr på de her skiver her, for der er jo lige ved dummer. Der er jo rigtig mange skiver med. Hvor mange skal man så putte i? Og hvorfor har de en anden tykkelse, end de havde på det andet diff? Det er et godt spørgsmål, men jeg putter 2 på hver side. Og af en eller anden mærkelig grund, så er det som om, der mangler en. Nej, der er 8 der. Vi putter 2 på hver side. Sådan. Og sådan. Og de andre dele, jeg bruger også den ekstra pind godt nok, men de sidste 2 gear og de sidste 4 skiver bliver altså ikke brugt. Hvordan kan man slippe sted med det? Det kan vi simpelthen, fordi vi ikke kører med pakningen. Det betyder, at diffet bliver trykket bedre sammen, og jeg kan nu se, at vi skal have fat i endnu en pose, fordi vi skal også have bagpladen med. Det skal man så lige være opmærksom på her, at der har man brugt rigeligt af poser. Og her er de 2 nye skiver, og det er simpelthen fordi, at B5, det er jo B5-diffet, man har genbrugt. Men det har ikke samme bredde i den nye gearkasse. Og gudskelov for det, han har sagt, for den nye gearkasse, den er vi har jo tit købt med printede gearkasser, og alle mulige andre fik om det ikke. Nu får vi endelig en, der er støbt rigtigt, og som er hård, og holder målene, og gevinderne er stærke, og alle de her ting. Men gearkassen blev gjort lidt bredere, for bedre at kunne holde tårnene og alt andet stabilitet nede bagi. Og derfor skulle man egentlig bruge et bredere diff, men diffet fungerede jo rigtig fint på B5'eren. Så det man har gjort, det er, at man har lagt 2 skiver ved. Nogen kan huske dem som breddeskiverne ude i hjulet på bagblokken. Men de skal altså ind over diffet på den her bil. Så kommer det til at passe det hele. Lad os prøve at se på det. Vi skulle have fat i dremlen igen, fordi de her små kratere, den fjerner vi altså stadigvæk. Og det er jo fordi, at når det ligger nede i, og man lægger de andre gear på, så har kraterne det med at gnave på pinden. Og det gør simpelthen ting, de går dårligere. Så jeg tager lige dremlen frem og kværner. Det gælder om at få fjernet de små, uden at ramme tandhjulene. Drej. Sådan. Vi tager et mere. Det her, diffet kan altså godt køre uden, men
Sådan. Diffet virker fint uden, men det er sådan nogle små ting, der gør det. Og jeg har lagt noget green slime frem. Instruktionsbogen siger godt nok, at vi skal bygge den med sort fedt, men som følger med i kassen faktisk. Men jeg foretrækker faktisk det her green slime her. Det er lidt mildere ved o-ringene. Og det man ikke gider her på sådan en geardiff her, det er, at de o-ringe, som skal holde olien inde, de puster sig op, og dermed så går differentialet dårligere. Vi prøver at bygge en gang, og jeg putter altid lidt grønt slim på fingrene. Og så samler o-ringen ind og får smurt den godt ind. Og så gælder det så bare om at få smurt den her aksel ind. Montere det i diffet her. Så skal vi starte, og det ved jeg godt, at det instruktionsbogen siger noget andet, men jeg lægger altså altid den tykke skive nederst, den tynde skive ovenpå, og så pinde igennem. Sådan der. Så skal det gerne gå lidt let. Det er det, der er målet med det hele. Det kommer der altså med her i det gamle diff, der var det ikke så simpelt. Men det er altså her. Sådan der, det går rigtig, rigtig fint, som det skal. Og lidt mere grønt slim på fingrene. O-ring. Så bruger jeg lige min pincet til at skubbe skiverne lidt ned over her, og finder der, hvor der er en rille, så jeg kan få pinden ned i. Jeg har mere plads til det. Så skal vi selvfølgelig lige have drejet. Ja. Drejet lige for det sådan der. Og skubbet op med fingrene. Det kan godt være lidt noget pillearbejde der, men det er nødvendigt for at få lige til samlet ordentligt. Og det kan godt være lidt til at få den pinde ned i, men når først det kører, så kører det. Jeg tager min slivende tandhjul, lægger ned i, drejer, det går let, det går fint. Sådan der. Så nu kommer det vigtige. Når man lægger sin tandhjul ned i, at man kun kører med 2 af tandhjulene, og man skal huske på, der er ingen garantier her. Det her det er altså noget fabrikskørende kører med, for at få diffet til at gå lettere og have større, uden at have større indflydelse på det. Der er ikke noget, der siger, at diffet det holder længere, for det gør det ikke. Det er jo klart, at der er mere tryk på de 2 tandhjul her, end hvis der havde været 4 i. Så det er på eget ansvar, men jeg gør det i hvert fald. Vi har kørt med det hele året, så, og tror på, at det kan holde, og det går bedre diffet. Så jeg lægger ned i her, og jeg skal huske på, at det skal ligge i de 2 riller, hvor der er begrænset halvvejs nede, så pinden ligger fast. Man skal ikke lægge den ned i den åbne rille hernede, hvor at, pinden kan synke. Og jeg lægger faktisk tværpinden i også. Sådan. For at holde det hele på plads. Og så skal der simpelthen bare olie i. Og hvad skal vi samle det med? Vi tager Associateds 4000 her. Man kan sige, at hvis man kørte indendørs, og det var højgrebsværk og så videre, så kan man hælde noget tykkere i, men der følger 4000 med i kassen, og det synes jeg faktisk er rigtig fint. Selvom vi kun har 2 gear i, så kommer det til at gå rigtig let. Husk, at man skal have proppen af, og man skal have åbent for det her, for så kommer der altså ikke noget ud af den, af bøtten. Sådan. Sådan der, på med toppen igen. Fylde. Pas på, at diffet ikke vælter. Og det ikke, når man har en rolig hånd. Fyld godt op. Man skal bare lige huske at have plads til sådan der. Der skal være plads til det gear her kan komme ned i. Og nu kommer det vigtige så. I stedet for at bruge pakninger og alt muligt andet dilledaller, så bruger jeg simpelthen flydende pakning. Det vil sige, at den her pakning her, den kan vi lægge til side, men den skal vi heller ikke bruge. Ikke hvis man bruger flydende pakning. Den kan også bruges, så skal den jo smøres. Hvis man bruger den her pakning, så skal man bare ikke lave det trick med 2 tandhjul, så skal man bruge de 4, som byggerledningen siger. Det er altså et performance tricks, og det er her medgivet videre. Så skal vi have det her væk. Hvis der er en gammel pakning, der er tørret, det gider vi ikke have. Så putter jeg bare lidt på fingeren. Og så gælder det om at få smurt den her kant rundt, men ikke for meget, fordi det her det bliver ikke kørt af ind i diffet. Det skal helst ikke ind på tandhjulen, og heller ikke ud på tandhjulen bagefter. Derfor så skal der bare ligge en lille sejl rundt, som holder olien ude, og det kan jeg vise her. Ikke for meget på, fordi at, hvis jeg får for meget på, så får jeg lige tørret af igen med fingrene. Tyndt lag hele vejen rundt. Det kan jeg godt sidde og lege lidt med her, for at være sikker på, at
Så den lukker tæt hele vejen rundt. Sådan der vil jeg vurdere, at den er fin. Jeg skal lige have fingrene igen. Det er formentlig ikke ret sundt. Og derfor så satser vi på, at det kun er voksne, der ser videoen, og det er voksne, der bygger bilerne. Min søn bygger i hvert fald ikke biler endnu, selvom han er 8 år. Så det, og så er det egentlig bare at lukke det til. Ned med den der. Og de her skruer her, de er heller ikke ret lange. Og det skal det heller ikke være, for man vil gerne have, at tingene skal være lette. Men det samler vi altså i hånden, og ikke med skruemaskinen. For trækker du først de her skruer over, så er der ingen vej tilbage, så er det et nyt differential, eller i hvert fald et nyt gear. Og tingene begynder at lægge, og olien fiser ud i gearkassen, i stedet for inde i diffen, hvor det skal være. Og så gør man det, som man i autobranchen kalder krydsspænden. En i den ene side, og så modsat. Sådan der. Man kan lige undervejs lige mærke, at det går fint. Hvis man så har flere biler eller flere differentialer, og man ikke gider at åbne differentialer hele tiden og rense det af, og hvad ved jeg, så er det altså en god idé. Jeg kan lige mærke til, at mesteren ramte den rigtige mængde olie med det samme. Jeg gør det simpelthen, at jeg skriver på differentialet, hvornår det er lavet, og hvad der er i. Så skriver jeg simpelthen her 2 gear, 2G, 4K, det står for 4000. Og hvad der dato har vi i dag? Vi har vist den 5.7. 16. Sådan, så ved jeg, hvornår jeg sidst fik lavet det lift, og hvad det består af, og hvad det er lavet, og det går simpelthen bare lækkert. På med de her afstandsskiver, som skal bruges nu i den nye bil, indover med dem. Sådan der, og så kan vi simpelthen gå direkte til gearkassen nu.